Hvem er du? Jamen, jeg hedder Søren Christensen, 74 sejler, og er tilknyttet projektet som ekstern rådgiver til det sejltekniske, hvad man kan lade sig gøre af kameraplaceringer. Okay. Hvad har vi lavet her i dag? Jamen, vi har været ude og diskutere, hvor vi kan placere kameraer på båden og design af eventuelle beholder til kameraet og størrelser og former og så videre. Om det kombinerer med sejl og eventuelle personer, der ender de forkerte steder på båden. Hvad er sådan dit indtryk? Kan det lade sig gøre? Ja, det mener jeg helt præcis. Eller det kan det sagtens. Der bliver nogle udfordringer med designet, med og for eksempel om det skal være sugekop, om det kan blive siddende og så videre, det tror jeg sagtens det kan. Okay. Så sådan baseret på alle de erfaringer du har med kameraer monteret på joller, så tror du på at vi kommer i mål? Ja, det gør jeg helt klart. Okay. Og specielt sugekop, det tror jeg sagtens kan. Okay. Perfekt. Tak skal du have.